Ja, men vi har så taget befindelse af Vejgade for Mangfoldigheden, som er en gadefest, som er i Aarhus en gang om året, hvor der deltager rigtig mange mennesker. Sidste år var der 30.000. Der har vi så dykket ned i den, og så valgt at gå ind og fokusere på Backstage, som er et spillested i Aarhus her. Og det er også et, som faktisk var lukket ned for et stykke tid, så man kan også åbne op igen. Og der har vi så tænkt os, at vi begynder at lave et event. Der er rigtig mange, der har lavet noget af det samme. Et event, hvor der er 2 dage med folk, der kommer ind og spiller. Bands, som skal tilmelde sig, dog skal de udvælges, så der er en vis niveau derinde, hvor de kommer ind og spiller i 2 dage. Så vores event går simpelthen ud på, at vi har en slags konkurrence også med bands, hvor de så kan vinde en demoindspilning. Og det mener vi helt klart kan tiltrække, fordi altså, bands de kan godt lide, der kommer en promotion, fordi der kommer så mange mennesker, og der er en konkurrence, og de kan vinde noget, så det vil helt sikkert tiltrække bands, og folk de vil også gå 100%, fordi altså, der er rigtig mange folk, der godt kan lide at komme ned og bare høre sådan musik her, også når der er et vist niveau. Og så er vi, kan lige godt smide, men jeg overvejede at kalde det 30 Minutes of Fame som en reklame-ting, simpelthen, fordi vi kommer op sådan en halv time og giver den gas derop, og det er sådan lidt, jeg tror det er det, og vi satser sådan mest på musikinteresserede i aldersgruppen.